Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 7.000 like, og jeg vil blive rigtig glad. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Med det samme, når I får tid til det. Og det er bare lige, så I ved det. Nej, der gør ej. Der kommer ikke sne i år, og det skal der heller ikke. For jeg vil ikke have hvid jul i år. Jeg vil kun have grøn jul. Som et lys vi mærker.